Ja, mine damer og herrer, så har vi de nuværende førsteholdsspillere og de kommende førsteholdsspillere givet med en stor hånd. Det er uge 7 drenge, og de har fået nyt tøj sponsoreret af frisør Tine Roth. Jeg er til at komme til på kamera og telefon. Nej, det er ikke. Ja, højden med. Jo. Det tror jeg da. Hej, Henrik. Hvad sker der? Der står en vand og ringer lige på. Og de jo lige står over sin navn på maven, så er vi helt fremme i bussen. Selvfølgelig. Otterup Boldklub har jo i år 100 års jubilæum, og i den anledning kan man i kiosken